1. Husk at lukke døren. Det giver privatliv. Ikke alt for mange forstyrrelser. 2. Er det der næser? Ja. 3. Er det sommer? Ja. Sidst jeg tegnede, der vil den kære seer, der nok følger med her på kanalen, have opdaget, at jeg havde det problemer med at filme, fordi jeg havde placeret mit bord foran et kæmpe vindue inde i et andet værelse. Men jeg har relokaliseret. Er der noget, der hedder det? Aner det ikke. Jeg har flyttet værelse. Og nu er der ikke noget vindue foran mig længere, så jeg har ikke det der dumme lys, når solen skinner, og jeg skal filme. Det er dejligt. Men i dag vil jeg så tegne en ny tegning. Hoho. Overrasket? Nej, det tror jeg nu ikke. Jeg tænkte på, at jeg tegnede en lille pige, der går rundt ude i en skov, en fortryllet skov, hvor der er svampe. Ikke sådan nogen, man må spise. Det her, det er farlige svampe. Nej, det er det ikke. Men der er svampe. Måske levende svampe. Der er måske også nogle dyr og noget. Og måske en kæmpe i baggrunden. Et eller andet sådan noget har jeg tænkt mig at sætte sammen til et motiv. Lave en illustration. Et stort, fuldført mesterværk, det ved jeg ikke. Men jeg starter nu. Jeg tænkte lige, at jeg ville vise først nogle af de ting, jeg vil bruge til den her tegning. Jeg vil først og fremmest bruge en liner. Ja, en liner. 0,1. Det er helt, helt tynd streg, den laver. Og selvfølgelig så vil jeg bruge min fyldepen. Min gode fyldepen. Den er jeg helt vild med at bruge. Det er godt. Og så har jeg så nogle af de her fabelagtige Posca-tusser. De er super gode. Og så har jeg også en form for en brush pen. Den er rød. Det er, den har sådan lidt noget, der ligner en pensel. Jeg ved ikke, en pensel-tip. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men den er super god. Den er lækker at farve med sådan en der. Sådan en har jeg også i blå. Og så har jeg selvfølgelig en hvid Posca-tus til at lave highlights med. Så tror jeg, vi er ved at være klar. Jeg har også nogle farveblyanter. Det er kun et lille udpluk af det. Jeg bruger også blyant og viskelæder. Men det viser jeg ikke, når jeg tegner skitsetegningen, selve sketchen, fordi det tager for lang tid. Selvfølgelig bruger jeg også noget, der hedder netgummi. Det er sådan noget, man kan forme og modellere. Det er ligesom, det er lidt ligesom viskelæder. Du kan bare ligesom lave en fin spids, og så kan du meget nemmere fjerne små detaljer, som ikke blev, som de skulle være. Det er, hvad den står på. Thank you.
surely missing you. I've been working every day, and I sure hope your love is too. I never gave you cause to doubt me. Hope you always think about me. And if you think I will find another, it ain't true. Keep the home fire burning while I'm gone. I'll be back to fan the flame, it won't be long. Just a while and then I'm back where I belong. Keep the home fire burning while I'm gone. Trouble, you know what to do. I know you take care of yourself, but there's a box of 22s and my pistol's always loaded and another in the sock drawer, just in case they think I'm gone. Come be. Lord, I know I've done some evil in my time, but that don't mean there ain't no goodness. This evil heart of mine, it don't mean that I can't see the light. So while I'm out here fighting this good fight, just keep the home fire burning while I'm gone. I'll be back to fan the flame, it won't be long. I'm gonna do what I'm supposed to, then I'm home. The home fire burning while I'm gone. Keep the home fire burning. Won't you keep it burning, honey, while I'm gone? Well, in my absence, I'll be surely missing. Working every day, and I sure hope your love is true. And if I give you cause to doubt me, hope you always think about me. And if you think I will find another, it ain't true. Keep the home fire burning while I'm gone. I'll be back to fan the flame, it won't be long. Just a while and then I'm back where I belong. Keep the home fire burning while I'm Ja, jeg er en gammel mand. Jeg begynder at bruge briller. Som jeg plejer at sige, det her det blev enden af det. Jeg ved ikke rigtigt, om I kan se det. Det står måske lidt mørkt. Ja, det går nok. Ja, så må I se på billedet. Jeg er ikke selv helt tilfreds med tegningen. Jeg synes faktisk, den løb lidt af sporet. Den blev ikke helt, som jeg forventede. Men det kan jo ikke blive lige godt hver gang, så man må nogle gange sige, sådan bliver det bare, tegn videre. Og det var enden af det. Jeg håber, I kunne lide det, I så. Og husk at trykke ned på subscribe-knappen. Det skulle være meget stor hjælp, og det vil jeg sætte pris på. Og så tryk på klokken, så kan I se næste gang, jeg lægger en video ud med en af mine kreationer. Så tak fordi I kiggede med, dem af jer, der sidder derude, og have en fortsat sindsoprivende dag på den fede måde. Won't you keep it burning, honey, while I'm gone?